og velkommen til. Mit navn er Celestine, og i dag skal vi bage vanilje melon protein muffins. Det lyder en lille smule mærkeligt at bage med melon, men det smager rigtig godt, så giv det lidt forsøg alligevel. Til de her muffins skal vi bruge 60 gram Bodylab Whey 100 proteinpulver med vaniljesmag. Det svarer cirka til 2 scoops. Jeg vejer lige af for en sikkerheds skyld alligevel. Så skal jeg bruge 2 spiseskefulde mandelmel. Jeg bruger affedtet mandelmel, og det gør jeg, fordi det giver et lavere fedtindhold i muffinsene. Man kan sagtens bruge blendede mandler, det er ikke noget problem, men det vil ændre næringsindholdet på de enkelte muffins. Derudover skal jeg bruge 45 gram havregryn. Til at søde mine muffins bruger jeg sukrin. Det gør jeg, fordi det er et sødestof, som ikke bliver optaget i kroppen på samme måde som sukker gør. Man kan sagtens bruge noget andet end sukrin. Man kan bruge flydende sød, eller man kan da anvende sukker. Men jeg vil rigtig gerne have mine muffins sukkerfri, så derfor bruger jeg sukrin. Jeg bruger ca. 10 gram. Det svarer til 2 teskefulde. Så skal jeg bruge bagepulver, og det skal jeg, fordi det skal i ovnen. Jeg vil gerne have dem til at hæve bare en lille smule. Jeg bruger en enkelt teskefuld bagepulver. Nu har jeg blandet de tørre ingredienser. Dem hælder jeg op i min blender. Derudover skal vi bruge 250 gram æggehvide. Det svarer cirka til 250 ml. Som nævnt til at starte med, så er det vanilje melon muffins. Så til de her muffins, der bruger jeg 250 gram melon. Man kan sagtens vælge at bruge honningmelon i stedet for. Men det er vigtigt, at man bruger en melon, der er moden. Det smager mere, og det bidrager med mere sødme til muffinsene. Nu er alle ingredienserne blandet i min blender. Nu skal vi bare blende det, så det kan komme op i muffinsformen og blive bagt i ovnen. Nu er alle mine ingredienser blevet blendet, og jeg har fået en flydende masse. Jeg skal hælde min masse over silikonform, så jeg kan bage dem i ovnen. Jeg vælger at bruge silikonform, fordi at muffins slipper lidt, når de kommer ud af ovnen. Desuden er det meget nemmere at rengøre. Så er mine muffins klar til at komme i ovnen. De skal bages ved 170 grader mellem 30 og 35 minutter. Det er vigtigt, at man lige tjekker, om de er færdige, og det gør man ved at tage en kniv, stikke ned i midten og se, om den kommer ud ren. Hvis der fortsætter dej på, skal det lige have lidt længere tid, men det er meget vigtigt, at man lige holder øje med dem de sidste par minutter, så de ikke får for meget. Jeg bager dem i midten af ovnen. Så har mine muffins fået 30 minutter i ovnen ved 170 grader. Jeg løfter lige mine muffins fra silikonformen ved at køre en kniv langs kanten. I og med at jeg har brugt silikon, så slipper det rimelig nemt, så det er ret nemt at få ud. Ved en portion på 4 muffins får vi et næringsindhold på 178 kalorier per muffin. Der er et indhold på 22 gram protein, 17 gram kulhydrat og 2 gram fedt. Det er altså et rigtig oplagt måltid at have med på farten som middelmåltid i løbet af dagen.